Jeg vil udregne den her GIN-test, ved jeg vil starte med at gå under valgundersøgelser, og så tage dem fra 2015. Og så tage det her megadata, variabel, og så enig, uenig, og så om indvandring udgør en alvorlig trussel mod den danske kultur. Det skal jeg så have i denne her. Og som baggrundsvariabel skal vi så have fat i den højst gennemført uddannelse. Sådan der. Vi skal så have det i round numbers, så vi kan selv lave alle de her slags beregninger på den. Og så skal vi have hentet den ned i Excel her. Sådan der. Og så gør det lidt større. Sådan der. Det skal jeg så lige have kopieret ind her. Sådan der. Så jeg har det begge steder, så jeg selv kan lave mine beregninger. Og det gør jeg også, så jeg lige kan slette denne her. Jeg ved ikke, da den ikke rigtig fortæller os så meget. Og det gør vi også med den her total, fordi vi skal så have nogle nye resultater. Ja, og så skriver jeg lige. Og så fordi vi lige har slettet ved, ikke, så skal vi have nogle nye totaler, så vi tager lige og lægger de her tal sammen, så vi kan få en nyt total med dem alle sammen. Så det her er så mine nye totaler for mine beregninger uden den her ved ikke, som vi ikke skal bruge i de her beregninger. Det her kopierer vi så igen hernede. Så nu har vi så vores nye datasæt stående hernede. Hernede sletter jeg så alle de her tal, så vi kan begynde at finde de forventede værdier i stedet for. Og der skal jeg så op og have fat i denne her, og så gange med denne her, og så skal vi så ned og dividere med den her igen. Gange her igen. Denne her. Og så skal vi så ind og låse fedt. Hvorfor gør den det? Sådan. Sådan der, perfekt. Og dem skal man så trække ud af til siden.
og ned igen. Sådan der. Perfekt. Så skal vi så lige fjerne nogle decimaler her. Så nu skal vi så finde sådan en p-værdi, så det kan vi skrive hernede. Og det gør vi ved at gå ind i formler og denne her, altså give i anden test. Og det gør vi ved at skal vi finde den der, markere de her observerede værdier heroppe. Hvis I ikke er totalerne med, for det er ikke så godt. Og hernede skal vi så og så skal vi have skal der ikke noget sådan. Og så skal vi have de hernede, have de de forventede værdier. Og det kan vi så her, og så skal vi igen selvfølgelig ikke have totalerne med. Det er heller ikke godt. Så kan man faktisk se resultatet her, men vi trykker lige Enter. Ja. Og så siger den så 0. Ja, og det er jo så fordi, at så kan man lige gå ind i startsiden igen, og så er det lige stå generelt, og den skal stå i tal. Den skal stå i tal 0,00. Ja. Jo, det er fordi den skal stå i sådan der, og så kan vi så se, at det stemmer overens med resultatet heroppe. Så det er jo ret fantastisk, for så har vi den her p-værdi, men den er god at have. Nu skal vi så lave nogle andre beregninger, så nu tager vi dem her igen, nogle andelsberegninger, og dem kopierer vi så. Perfekt. Og vi skal lige have det hele med. Vi prøver lige igen. Der. Så. Og her skal vi så lige slå det til igen. For nu skal vi lave andelsberegninger. Ja, her skal vi så have fat i denne her. Det gør vi ved at sige sådan der. Og så tager vi denne her. Og så det her tal. Og så tager vi så med denne her. Nej. Lort. Sådan der. Og det dividerer vi så med denne der. Altså, låser vi den. Og så får vi det her tal. Og så kan vi være det smarte igen, at vi kan trække de her hen, så vi får resultaterne for alle de her kolonner. Sådan der. Dem skal jeg så bruge i det procent, for så er det bedre at afregne vores andelsprocent. Så laver vi så igen andelsberegninger, og det her enden. Og selvfølgelig Hvad kan det? Well, this is awkward. Og slutter igen tallene.
Perfekt. Og så skal vi så lige igen. Sige lige med. Og her så tager vi dem så for de her tal den her gang. Og tager den her. Og så dividerer vi med hvad er det hedder? Denne her total n-værdi. Og den her gang sætter vi så og låser den her. Og så får vi det her tal. Og det vil jeg så gerne lige have i tal. Nej, jeg vil hellere det generelt. Og det kan vi så også trække ud. Sådan. Sådan der. Og så har vi så de her værdier igen. Okay. Nej, de skal også i procent, fordi det er igen vores andelsregning. Bare for de forventede. Sådan der. Ja, så har vi så det er perfekt. Så har vi så vores tal her. De er gode. For så kan man så udregne især fra de her to nederste. Vores andelsberegninger, jeg synes især den er vigtig. Og så kan man så se de signifikante forskelle og uligheder. Og se signifikante sammenhænge og forskel. Og sådan der, om der er en sammenhæng mellem folks holdning til indvandring og deres uddannelse, og hvad det ligesom hænger sammen med, ja. Så ja, det var det.